God aften og velkommen til den 11. time, hvor vi i aften kan byde på en helt unik liveoptræden med den danske musiker og komponist Peder. Så skal vi også tilbage i tiden til Sønderjylland med forfatteren Erling Jepsen og filminstruktøren Henrik Ruben Gens. Men for et øjeblik så holder vi lige fast i det verdensbillede, vi lige har forladt i Deadline. Fordi den danske forsvarsminister Søren Gade har netop været i Irak, hvor han besøgte de danske soldater. Midt under en samling i messen i lejren, der blev de danske soldater pludselig angrebet. Lad os lige prøve at se her. Søren Gade, det er så anden gang på den her korte visit, hvor du skal ned og ligge på grund af et indkommende raket. Hvordan har du det med det? Det er sådan lidt urealistisk, kan man sige, når man nu er vant til at sidde hjemme i København eller i Holstebro, hvor det er relativt fredeligt. Ja, meget dramatiske billeder fra TV2-nyhederne, og det er ikke fordi, jeg på nogen måde skal lave sjov oven på det, der er blodig alvor. Men da jeg så det her klip i fjernsynet hjemme i min sofa, der kunne jeg ikke lade være at tænke på en børneleg, som jeg leger meget for tiden og har leget dengang jeg var barn. Det er den, der hedder Bjørnen sover. Bjørnen sover, bjørnen sover i sin lune bolig. Han er ikke farlig, når man blot er varlig. Men man kan dog aldrig på ham tro. Jeg skal bare have benene godt ind under bordet, fordi det er sjældent, jeg har to gæster herinde. Så I skal også kunne se hinanden. Spillefilmen Kunsten at græde i kor har netop haft premiere, og den er blevet helt fantastisk modtaget. Filmen bygger på en bog af Erling Jepsen. En bog af samme navn. Og vi kan så i aften, her i den 11. time, fortælle, at allerede inden begejstringen for den her film har lagt sig, så er der en ny filmatisering af en Erling Jepsen-bog på vej. Og det er den bog, der hedder Frygtelig Lykkelig. Og det er dig, Henrik Ruben Gens, som skal instruere den. Du har lavet filmen En som Hotter, en fantastisk børnefilm. Så har du også lavet Kinamand. Og lidt mere usynligt, kan man sige, for de danske tv-seere, så har du instrueret afsnit af Forbrydelsen, Krøniken, Nicolai og Julie, mm-hmm, blandt andet. Ja. Som det er med dine bøger, Erling, mm, så er det jo sådan fiktive erindringer, mm, ja, af din barndom i en lille by, ja, i Sønderjylland. Ja. Det, der så er lidt særligt ved det filmsamarbejde, som I to nu skal til at have, det er, at I jo ikke bare filminstruktør og forfatter. I var barndomsvenner i den her lille by. Jo. Det var vi, Henrik. Jo. Henrik, hvor boede du i forhold til der, hvor Erling boede? Altså, jeg boede jo på den ene side af vejen, og Erling boede lige op på den anden side af vejen. Og så genboer hedder det vel, ikke? Så du kunne se over til Erling? Ja, det kunne jeg. Se, hvad der foregik derinde? Ja, det kunne jeg. Hvad foregik der? Jamen, sådan som jeg husker det, foregik der ikke så meget andet end at... Altså, det jeg mest husker, det var det lys, der kom over fra Erlings stue om natten. Altså, jeg havde jo mit soveværelse lige over for jeres stuevindue. Og din far sad jo der med sine regnskaber til klokken 2:30 om natten, hver eneste nat. Din far var købmand? Ja, mælkemand. Mælkemand? Mælkemand, ja. Han sad med sin regnskab, og der havde man sådan bøger, man havde sådan små sorte. Man havde jo ikke penge, det var fantastisk. Man kunne jo gå med sådan en bog, og så kunne man købe lige, hvad man ville have. Så blev det bare skrevet ind i en bog. Så de regnskaber? Og dem sad han så og regnede ud. Og så det der lys. Dem har jeg endnu. Jeg har regnskaberne. Jeg kan se, hvem der skyldte hvad.
i 1967-68, hvor meget I skulle over hos jer. Ja. Det var faktisk ved at fortælle om det lys, der kom over. Ja, den. Men altså... Skyldte Henriks forældre noget? Ja, men ikke så meget. Altså, og de var ikke de værste. De var ikke blandt dem, der rev sider ud og sådan noget. Slet ikke. Hvad var det for et lys? Jamen, det var jo stuelyset inde i stuen. Han sad ved deres spisebord, der sad han, og der var sådan et... Man kan næsten sammenligne det med sådan et spot på sådan en banegård. Det var ikke særlig hyggeligt lys, det var sådan et meget skarpt lys. Og det kom jo ind i mit soveværelse, og vi boede sådan vi boede vel i et moderne hus, kan man sige. Det var helt nyt, og der var ikke gardiner. Der var heller ingen døre, og det vil sige, at det her lys kom jo så ind i mit soveværelse, indtil det så blev slukket klokken 2:30 om natten. Ja. Hvilken ven var Erling? Det var jo også et af de svære spørgsmål. Det kan man jo ikke. I forhold til hvad? Jamen, hvordan var I venner? Det er så ærligt, der skal fortælle mig. Jeg har lutter lyse minder med Henrik. Jeg har mange mørke minder, men med Henrik, der synes jeg, alt var godt. Og hvordan er dine minder? Altså... Jeg tænker mere, Erling, jeg ser ham jo ikke som en ven. Jeg ser ham som sådan en lidt ældre dreng på gaden. 2-3 år ældre. 4 år ældre. Det er en stor forskel, ja. Hvis man er en 7-8. Ja. Men Erling var ham, han havde... Altså, jeg synes jo, Erling var den heldigste dreng, jeg kendte overhovedet. Men jeg tænkte, måske den lykkeligste. Altså, jeg ville enormt gerne være ligesom Erling. Hvorfor? Og derfor kunne han ikke være min ven. Men hvad var det? Hans far havde en slikbutik. De havde sådan nogle reoler med slik, chokolade og sådan nogle hylder om bagved med bolsjer. Og hvad betød det så? Vingummi og spejderhavle. Han havde slik i lommerne. Han havde altid gummistøvler og så slik i lommerne. Og ville han jo gerne have venner. Det var nemlig, Danmark. Jo, men du vi ville jo gerne have venner, ikke? Det var, man kan ikke sige, at vi var venner, men indimellem blev vi venner. Mm. Altså, han havde sådan nogle øvelser, vi skulle, nogle, eller prøvelser, kan købte man sige. Købte Erling venner med slik? Kan man sige det sådan? Ja, det kan man godt. Kan man ikke? Altså, ja, det har jeg ingen erindring om. Ja, men... Jeg delte ud til alle. Ja. Jo, men man skulle jo yde et eller andet for at få... Nå. Okay. Du siger, at der var nogle prøvelser. Hvad var det for nogle prøvelser? Ja, altså... Jamen, der var flere. Altså, der var den sådan... Altså, den enkle, det var der med når vi skulle... Altså, han havde en cykel. Og så... Ej, det var jo sådan med Erling, at han søgte jo nedad. Han var jo en enspænder i sin... på sin egen årgang. Jeg tror ikke, du havde nogen rigtige venner i din klasse, havde du det? Jeg havde ikke nogen jævnaldrende. Nej, så du søgte sådan ned ja, til det også? Det er de farlige, dem der... Ja, der var sådan lidt interesse for mindre. Men hvad var det, han gjorde med det slik? Og hvad var det for nogle prøvelser? Altså, han cyklede jo... Altså, han lagde sådan et stykke chokolade på bagagebæret, og så cyklede... Og så skulle vi løbe efter ham, og den, der sådan kunne blive ved længst, fik så det her stykke chokolade. Og der, han havde sådan en slørhale af mest drenge, der løb efter ham, som var sådan de der 3-4 år yngre end ham. Fik du så chokolade? Nej, for, altså jeg var ham, der skulle løbe i... Altså vi skulle også løbe i forskellige fodtøj. Nogle skulle løbe i gummistøvler, og nogle skulle løbe i træsko. Var det noget Erling bestemt? Mm. Var det ikke? Var det ikke sådan? Altså jeg husker... Jamen jeg har slet ikke nogen erindring om det, Henrik. Nå, okay. Men jeg tror på dig. Det der er mærkeligt, det er, at når du bygger dine bøger på de her erindringer, som virker meget nærmest fotografisk detaljeret, så er det mærkeligt, at du ikke kan huske. Ja, det synes jeg også egentlig. Men altså enten så er det fordi, at jeg har påvirket Henrik på en sådan lidt smertelig, angstprovokerende måde, og ikke sådan selv... taget videre notits af det. Ellers så er vi ude i noget med, at du jo også er mærket af Gram. Vi kommer jo begge fra Gram. Apropos mærket, Henrik, jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet, men hvis man tager din hånd op, så har Henrik et ar her på for enden af sin
sin venstre pegefinger. Ja, det er rigtigt nok. Hvor stammer det ar fra? Jamen, det var så en af de der øvelser, vi skulle lave. Altså nede bag, hvor Erling boede, han boede lige ned til sådan en mark, og der var et åløb, og der var pigtråd. Og det her pigtråd, det var sådan et rustent hegn, kan man sige. Og så skulle vi jo med Erling ned bag, hvor de boede, og så skulle vi jo... Altså dem, der turde og rive sig til blods, de fik sådan noget slik. Altså man skulle rives? På sådan en pigtråd, så skulle man stikke sin hånd op, og så skulle man trække til. Så... Og så fik du sår? Ja, altså så blødt det jo. Ja. Kan du huske det? Nej, det kan jeg godt nok ikke. Det kan du ikke? Nej. Og altså, hvis det er sandt, Henrik, så må du sgu undskylde, altså. Mener du virkelig men det? Men jeg tror egentlig, altså, det var jo ikke det. Altså, pointen, tror jeg, for dig i virkeligheden var, at altså, det var ikke så meget af det, om man fik det her sår. Altså, jeg tror, fornøjelsen lå i at fortælle os om, altså, når vi så havde gjort det, ja. Efterfølgende, at så ville man... Og så fik vi jo det her slik og var glade, men så skulle vi bare lige huske, at der var en ting, vi skulle lægge mærke til. Og det var, om natten ville der så komme sådan en rød streg, som ville begynde ned fra såret af. Så ville det sådan bevæge sig op, og så ville det ende op i hjertet. Og når det nåede hjertet, så ville man dø. Sagde Erling det? Det er jo rigtigt, jo. Så kunne man stå der med. Det er jo en kendsgerning. Min bror havde sådan en, der var lige ved at dø af det. Det er jo rigtigt. Så stod man der med sit slik, og hvis bare i nat, der dør jeg nok. Det smagte ikke særlig godt. Hvordan havde du det så, når du skulle sove? Jamen, så lå jeg med min arkitekt langt, så lå jeg der og kiggede og stirrede på det der. Og til sidst så begyndte man jo at se røde streger. Men det var en ting, altså det var en løsning på det, sagde Erling også, at hvis man... man kunne nå, hvis man opdagede det, inden det nåede altså, forbi armen, så kunne man få skåret armen af, og så ville man klare det. Så ved jeg ikke. Så kunne man... Det er frelst. Jeg synes jo, Henrik, det er jo sådan set rigtigt, det jeg fortæller dig. Men det er jo mere det, at du har taget det sådan til dig. Vi kan jo dø af blodforgiftning. Det er jo livets alvor, jeg fortæller om. Men du har taget det til dig på en måde, som har mærket dig. Det kan man jo se, hvis du kigger på Henrik nu her. Nu må han fortælle, han er en mærket mand. Det er det, men hvorfor tager han det sådan til sig? Jo, men der er også lidt det særlige ved det, at I er jo så kammerater i de år der. Ser ikke hinanden så i mange, mange år? Hvor mange år? 20 år? 20, tror jeg, ja. Og mødes så igen i København. Ja. Og du siger nu, undskyld. Er det første gang, at du hører Erling komme med en form for undskyldning? Sagde han det? Ja, det sagde han lige før. Det siger jeg overhovedet ikke. Du må virkelig undskylde, Henrik. Det gør der ikke noget. Altså for hvad? For alt det, jeg har gjort. Men vi har slet ikke noget. Vi har en lang liste. Vi er slet ikke kommet ind på. Det er jo netop det. Fordi der er også en anden ting, du skal sige undskyld for. Okay. Og det er det med solen. Ja, den var slem. Den var rigtig hård. Skal jeg gøre det nu? Ja. Nej, men jeg synes lige, vi skal høre historien. Nå, det kunne vi godt. Undskyld. Er det mig? Ja. Nej, det kan Erling da selv fortælle. Jeg synes, du skal fortælle det, Henrik, fordi det er dig, det er gået ud over. Ja, men det var sådan, at der var marker, der var markveje, og så Erling, han tog os, vi var sådan en flok drenge, som Erling jo igen, han havde lige arrangeret sådan en cykeltur, en 7-8 kilometer uden for byen, og så fandt han sådan et godt sted, hvor det var sommer, jeg tror, det var en varm forårsdag. Og så lå vi der i græsset og kiggede op, og så begyndte Erling på en af hans beretninger. Og det gik så ud på, at solen jo ville gå ud, og det ville ske meget pludseligt. Og fra det øjeblik, at solen går ud, så er der 8 minutter til den sidste stråle rammer jordkloden, og fra det øjeblik, så er jordkloden en stor klump is, en stor isklump. Solen dør meget pludseligt, men du har 8 minutter til at nå hjem. Så begyndte vi jo alle sammen at fryse og ville frygtelig gerne hjem, inden solen jo gik ud. Ikke? Men det, den forestilling, den forfulgte mig jo faktisk ret voldsomt. Man kan jo se det i blikket på ham, når han fortæller den slags historie. Men igen, det er jo faktisk sandheden. Hvad betød den historie for dig? Det betød flere ting. Blandt andet holdt jeg op med at gå i brusebad. Først så, altså, vi havde en bruser, og så tog jeg sådan meget korte brusebad, fordi jeg fik sådan en vision om, at jeg blev frosset fast
inde i det her... I vandstråler? I den her vandstråle der. Så jeg begyndte at tage tid på, hvor lang tid jeg kunne stå derinde. Altså, jeg havde jo 8 minutter fra det øjeblik, jeg gik ind til, jeg gik ud, tænkte jeg. Var det så også sådan, at du ikke gik længere væk end 8 minutter fra... Ja, jeg holdt op med at spille fodbold, for eksempel. Også fordi det var, der skulle bruge 10 minutter for at komme op og tilbage, som jeg helt holdt op med det. Så du går til fodbold, men stopper med det på grund af solhistorien? Ja. Men må jeg ikke lige komme med et lille forsvar der? For det første var du ikke så god til fodbold. Nu er du jo blevet filminstruktør. Der bruger du jo alle dine traumer, ikke? Man kan jo se på de film, du har lavet, at der er jo sådan et fint net af nervetråde ned under det hele. Det er jo mig, der har sørget for, at du har det i dig. Så i stedet for fodboldspiller, og der vil du jo være færdig nu som 46 og 47, hvor gammel er du, ikke også? Du vil være færdig, en færdig mand som fodboldspiller. Nu er han blevet filminstruktør. Men vil du sige undskyld for det med solen? Jamen, jeg kan ikke undskylde noget, der er sandt. Eller du ved, sandheden er faktisk endda lidt værre endnu. Men på det tidspunkt var det videnskabsfolkene mente. Men det kan jeg ikke undskylde. Hvad er det, der er værre, end at der går 8 minutter, og så fryser alt til is? Hvad kan være værre, end at forestille sig det, hvis man er 8 år? Altså, dengang troede man, at solen bare slukkede, sådan gik ud. Og så blev det mørkt, og så frøs vi, og så blev vi til is. Men i dag ved man, sådan er det jo ikke helt. Altså inden solen dør, så puster den sig op og bliver 1000 gange større, end den ellers er. Og den bliver så stor, så hele planetsystemet brænder op. Selve jordkloden bliver et lille fnug i et ildhav, og vi bliver endnu mindre. Og så slukker lyset, og så bliver det mørkt og koldt. Og så fryser vi ihjel. Men først brænder vi op. Det ved man i dag. Det kan jeg ikke sige undskyld for. Det er simpelthen... det er ikke bedre, Jebsen. Nej, men altså, det er jo livets alvor, kære venner. Så nu skal jeg til at tænke over det. Nej, men ja. Nej, ikke det. Man ved det, simpelthen. Så her i aften, hvor I er voksne, det vil sige, der fortæller du historien igen. Ja. Til Henrik. Men undskyld igen, så... Men hvis det er sandt, det du siger, så skal du, Henrik Ruben Gens, du skal skynde dig at lave den filmatisering af Frygtelig Lykkelig, inden solen dør. Okay. Det synes jeg. Ja, vi skal have den næste gæst nu. Ja, så ses vi bagefter. Vi har lige et længere sceneskift, og det er simpelthen bare fordi vi skal have den næste gæst ind. Vi skulle bare lige have renset luften. Ja. Uha. Var det hårdt at sidde og høre på? Nej, jeg synes det var interessant, men man blev mindet om selv, hvad for nogle oplevelser man har som barn, og hvordan de kan påvirke en på en meget tungsindig måde. Ja. Men det var fint, synes jeg. Peder, grunden til, at du er her, det er fordi, du er manden bag den godnat-melodi, som vi aften efter aften spiller, når vi slutter her i programmet. Ja. Og den melodi er også med på din nye plade, And Then He Pointed to the Sky. Ja. Det er en fantastisk plade. Det er en fantastisk melodi, som vi får lov til at spille. Tak. Nogen vil måske genkende dig fra den mest legendariske humorduo i Danmark, Gramse Spektrum. Okay, ja. Du har også spillet Bubber i tv-versionen af Wolf Morgenthaler. Men inden vi snakker om din musik, så skal vi lige se dig fra den gang, at Gramse Spektrum var helt op på de høje navler, i jeres coverversion af børnesangen Tango Cat. Okay. Det, jeg gerne vil spørge dig om, det er... Jeg vil bare lige sige, der prøvede vi at indkapsle alle humorelementer ind i et. Ja. Lagkager, patter og harmonika, musik og røde næse og det. Ja. Men det, jeg gerne vil spørge dig om, det er... Ja. Gramse Spektrum lagde grunden til
senere ting, som mandrilaftalen, banjus i kørstue, drengene fra Angora. Når du nu har været, og det er noget, det er et kompliment, en af de sjoveste, ja, jeg nogensinde har set på dansk tv. Tak. Hvordan kan det så være, at du på de 10 år, der er gået, har lavet det, som flere steder bliver kaldt den sørgeligste plade nogensinde i Danmark? Ja, altså, det er svært. Det kan jeg ikke nødvendigvis svare på sådan helt præcist, men jeg vil sige, hvis man stiller det op sådan, så er det i hvert fald ikke sådan, at mit liv har taget samme drejning. Altså, jeg er lykkeligere menneske, end jeg var dengang, jeg lavede Gramsø Spektrum. Jeg tror altid, jeg har haft en fascination af de der ting, og det tror jeg også, jeg havde dengang, jeg lavede Gramsø Spektrum. Der lavede jeg også musik. Der var det måske det et andet type musik, men det havde stadig de der meget melankolske og mærkelige billeder i sig. Ikke? Og jeg tror, at den her gang har jeg bare valgt at tage skridtet fuldt ud. Ligesom at sige, nu tager jeg ligesom, jeg elsker sådan noget musik, og nu tager jeg skridtet fuldt ud, og så prøver jeg at lave det. Altså virkelig uden overhovedet at tænke på, om der er nogen, der kan lide det, eller om der er nogen, der synes, det er for begravelsesagtigt eller ej. Nu gør jeg det bare. Er du klar over, at jeg har talt med nogen, der har hørt den her CD i deres bil, og ikke har været i stand til at køre bil, fordi den var så sørgelig? Nej, det vidste jeg ikke. Men det, altså, det er jo fint nok, fordi jeg vil jo gerne, at man ligesom skal lytte til det, og så blive taget et eller andet sted hen. Det er sådan noget musik, jeg godt selv kan lide at lytte til. Ikke? Og egentlig så er det faktisk også, det er først sket efter pladen ligesom at komme ud, og jeg har snakket med nogle folk om den her plade. Det er gået op for mig, at der selvfølgelig er et vist paradoks i, at det ene øjeblik, så er jeg inde i fjernsynet med bare patter og sådan på ryg, mens jeg ryger smøg og synger en børnesang, og så er der lavkage ud over det hele pludselig. Og så det næste øjeblik laver jeg sådan en plade. Men jeg har ikke tænkt over det. Så jeg kan godt se det paradoksale i det, og det er mærkeligt, at det ene og så det andet øjeblik. Det ene øjeblik er jeg med i Wolf Morgenthaler, som en, der hedder Bubber, der hele tiden skal bolle op og et eller andet. Og det næste øjeblik, så laver jeg sådan en plade, som meget gerne vil tages alvorligt. Ikke? Jeg kan godt se det paradoksale i det, men jeg kan ikke forklare, hvorfor det er sådan. Det, jeg rummer bare det, og så rummer jeg åbenbart også det andet. Det er det bedste svar, jeg kan give dig, Michael. Det vil du selv ligge og rode med. Ja. Det nummer, vi skal høre, som jo er vores godnat-melodi, ja, det hedder With a Great Feeling of Love. Ja. Det er et fantastisk nummer. Ja. Vi får enormt mange forespørgsler på det fra vores seere. Ja. Hvad kan du fortælle om nummeret? Der er meget begrænset at fortælle. Det er sådan et nummer, jeg har haft liggende på. Jeg har arbejdet meget med sampling, og så har jeg optaget samplinger ned på datbånd, og så har jeg haft nogle kartoteker med datbånd. Så det er sådan et, der har ligget der i mange år, nærmest faktisk siden Gramsø Spektrum-dagene. Jeg har altid sådan lyttet til det, og da jeg så skulle til at lave min plade, så var det sådan et, der blev ved med at komme op. Det er altså ikke et nummer, jeg har skrevet selv. Det er det eneste nummer på pladen, jeg har skrevet selv. Og så Asger og jeg, og Asger, som spiller meget med på min plade, som også skal spille med mig lige om lidt. Vi er begyndt at spille rundt og lade os inspirere af det, og vi kunne ligesom ikke trække det over og lade det blive vores eget. Så til sidst så besluttede vi simpelthen for, at vi var nødt til at lave det, som det var. Normalt kan man ligesom godt høre et eller andet, så sige, jeg går lige i den her stemning, og så spiller man rundt om det og laver sin egen stemning ud for det. Men det her nummer, det var sådan meget specielt, så vi besluttede os for at lave en coverversion i stedet. Og så producerer det på en anden måde. Du sagde før, at du gerne vil have, at musikken tager folk et sted hen. Ja. Hvor er det, vi skal hen her om lidt, når I spiller? Det ved jeg ikke. Nu laver vi så en lidt anderledes version af det, så måske bliver lidt mere syret. Men vi spiller nummeret på en celeste, som vi også gør på pladen, som er et gammelt instrument, som minder om en vibrafon, som er et gammelt klassisk instrument, som har sådan en helt bestemt engleklang. Og jeg synes, at nummeret giver sådan en akkorderne måde, det spillet på, selve instrumenteringen med det her celeste. Det er noget klokkeagtigt, det er noget engle. Jeg tror nok også, celeste betyder englesang. Så det er sådan en, det er meget drømmende lyd. Så det er den type billeder, det skaber. Hvor nogle af de andre ting på en plade måske skaber nogle lidt mere mørke billeder, så er der virkelig noget håb i det her nummer på en eller anden måde. Og det synes jeg også, der er instrumentet. Det er noget englesang med noget håb. Og så laver jeg noget syre indover, og for at ødelægge det lidt, så det ikke bliver for pænt. Det er kutyme, at folk siger godnat hen over musikken. I aften kommer den bare til at stå, ja, som sig selv, fordi det er jo så dig, der musikalsk lægger seerne i seng. Ja. Og det gør du så sammen med Asger Barton, mm-hmm, som akkompagnerer dig på, ja, det her celeste. Ja. Skal vi sige, at de sidste ord for i aften så bliver et værsgo til dig, og nummeret With a Great Feeling of Love. Thank you.
Thank you.